64 med Lukas Davidsen som vinder. Så fortsætter nummer 3 med kamp nummer 68. Og det er Mohamed Chakourie Bajnak, der møder Daniel Cesar, Team Plasmer. Og på mål 2 vinder Christian Andresen fra Halsen. Mål 2 fortsætter med kamp 69. Niklas Petersen, Viking mod Thor Christensen, Hercules. Og mål 4 havde vi også en afgørelse på. Mål 4 fortsætter med kamp nummer 70. Og det er Michael Banik og Ulle Krog, der møder Oscar Schwarz fra Thor. Godt det, slap! Hey, Mohamed! Kom nu forsvaret. 와 찍으러 와 있지 찍고 부드러워야 하고 부드러워야 좀 알았어. Og vi mangler rød ude til nummer 4, Michael Banik til Ulle Krog til nummer 4. Michael Banik, Ulle Krog på manden og Krog. Og på mål 3 vinder Mohamed Chakourie fra Bajnak. Mål 3 fortsætter med kamp nummer 71. Og det er Jonas Møller, DK2, der møder Mikkel Christensen, AK Heros. Mohamed, bring him! Mohamed, du ved خواهی أجل بيجي بيجي بقول جيد. شكرا. أصلا ما صدق. تفضل. Mohamed, Arasa. Mohamed. Mohamed, Arasa. Well.